Goddag, Andreas Mogensen. Ja, herligt. Mange tak. Det er en kæmpe oplevelse at få direkte samtale i gang her. Den første dansker, der kan fejre jul og nytår i rummet, det er også sådan helt... Ja, det er lidt specielt. Hej. Var en gymnasieelev her? Velkommen til. Ja. Nej, hvor vildt. Der kommer lige et par tvillinger her og spørger. Jo, det er det. Men det rører jeg ingenting. Så lever jeg bare, og så kan jeg se. Nej, det er sjovt. Det er genialt. Knækker brækkerne hele deroppe.